3 for den sæson. Det første først og fremmest, vi skal kæmpe for den top 6. Og så tager vi Prada, så det tager, vi skal tage en kamp per gang. Og så give alt vi kan, så vi kan komme til den top 6. Og fra der, vi kan gå fra mere til mere. Ja, så. Du får en ny angrebsmarker i Mikkel Acker. Hvad tror du, det kommer til at betyde? Jeg tror, det bliver spændende, fordi jeg er også en god spiller. Og så han er rutineret, fordi han har spillet mange kampe også på høj level og sådan der. Så jeg tror, det bliver godt for hold, der ejer og mig og så foran. Så det giver også mange muligheder til hold, så til lave mål og så assist og sådan der. Og så det begynder at blive svært på modstander, fordi det skal fokusere også på Aga og så på mig, så det giver plads til andre. Så jeg tror, det er en rigtig god ting til få Aga på hold. Så ja, det bliver spændende.